Olie dannes under stort tryk og høje temperaturer. Den primære forudsætning for olie er organisk stof, der er undsluppet nedbrydning, fordi det er bevaret uden adgang af luftens ilt. Olien samler sig i mere koncentrerede forekomster, som muliggør optimal udnyttelse. Man arbejder konstant på at finde nye metoder til at udnytte olien, som f.eks. vandrette boringer og cracking. I jorden er der mange bjergarter. Nogle af dem indeholder organisk materiale, som kan danne olie, hvis der ikke er ilt til stede. Det er en kildebjergart. Den skal blive moden. Det bliver den ved høje temperaturer og højt tryk. Derved bliver det organiske materiale til kulbrinter, dvs. olie. Olien migrerer undervejs, dvs. den går gennem de permeable lag og samles i oliefælder. Det vil sige, før vi kan få olie, skal vi have organisk materiale som slam eller alger. I det organiske stof er der kulstof, brint og ilt, og så er der også mindre mængder af kvælstof og svovl. Der sker en omdannelse af de kemiske forbindelser, når det organiske slam i en aflejring udsættes for høje tryk og temperaturer. De to er proportionelle. Jo flere lag der ovenpå, desto længere ned i jorden kommer man, og så stiger temperaturen. Ved 2 km dybde er der ca. 60 grader, hvor omdannelsen begynder, og den slutter omkring 7 km dybde, hvor der er 200 grader. Processerne er meget komplicerede og sker over millioner af år. Olien samles i såkaldte olielommer. Olien kan blive fanget, hvis der er et lag ovenover, som er impermeabelt, dvs. det er ugennemtrængeligt, som f.eks. ler er. Hvis olien ikke stoppes af en lomme, trænger det op gennem lagene og fordamper og kan derved ikke udnyttes. Olien findes i lag med høj porositet, dvs. der hvor der er store hulrum og hvor olien kan ligge. I Danmark er 90% af vores olie fundet i skrivekridt. Olie er lavet af kulstof, og vi har i verden et kulstofkredsløb. Kulstof er generelt vigtigt, fordi det er det alt levende er lavet af, der er i atmosfæren og i vores krop, og når vi trækker vejret, kommer kuldioxiden tilbage i luften. Når et dyr dør, kommer deres kuldioxid ofte i jorden og bliver fanget der, og gennem millioner af år under de rette forudsætninger kan det blive til olie. Der er én mængde kulstof i verden. Den mængde ændrer sig ikke. Det er det kemiske eller biokemiske kredsløb, hvor kulstof bliver udvekslet. Når olien så bliver brændt af, kommer den ud i atmosfæren, hvor planterne absorberer kuldioxiden, som så bliver spist af dyr, og når de dør bliver omdannet til organisk materiale og bliver til olie om millioner af år, så er det kredsløbets gang. Kredsløbet beskriver cirkulationen af kulstof, der er styret af de levende organismers aktivitet. Der er meget kulstof i luften, og som mennesker har vi påvirket kulstofkredsløbet. Vi bruger mere benzin og andre brændstoffer, som gør, at kuldioxiden derfra bliver lukket ud i atmosfæren. Det er normalt planters job at absorbere kuldioxiden, men eftersom vi fælder mange træer, kan det ikke optages der. Det skaber problemer, som f.eks. global opvarmning.